smager pissegodt. Jeg har aldrig lavet så let en vin. Prøv at se farven også. Den er ikke særlig. Det er vores rosé. Det vi gør nu, det er, at vi sikrer os, at vi har nok på lager til, at vi faktisk kan sælge 4 gange så meget. Altså 10-12 millioner kroner i omsætning. Helt op til 15. Det laver vi vin for i år. Og så har vi så en opgave de næste 2-3 år med at få opdyrket markeder i forskellige lande. Det er gået rigtig godt i Danmark. Vi har nogle rigtig dygtige folk, der hjælper os med at sælge i Danmark, og vi betragter det som om, at Danmark er dækket ind nu. Og det er samme øvelse, vi skal ud og lave i udlandet. Ja, det er klart, at med den volumen, vi laver nu, vi kan producere nu, og med det, vi har på lager, der skal eksportmarkederne lykkes nu, fordi at Danmark alene kan ikke afse de mængder, som Frederiksdal Kirsebærvin kan producere nu. It says that now Surly is our star product because last year when your queen was in China, she drank this with our president. You see here, the bottle, and that shows the status or stature of cherry wine. If you can ask your queen, and if not a queen, maybe one of the princesses, to hold a bottle of the new label. Okay. Surely, take a picture. Then he doesn't need any other support. Okay. Yeah, that'll be the perfect one. I call for Mary. Yeah. But that's a difficult one. Yeah. 在我们接下来的一个会当中，就是可以有多少瓶可以发过来，You are unsure. I got two. Princess of Lowlands.